Mantegnas billede er malet med ægtempera, som ellers var en meget gammeldags teknik på det her tidspunkt, lige før 1500. Man var ellers stort set gået over til at male med oliefarve. Når det så er sagt, så er det imponerende at se, hvordan Mantegna har behersket temperateknikken. Når man kigger på det hvide klæde her, så er det helt forbløffende så differentieret, det er malet med de lidt snævere rammer, som temperamaleriet giver. En anden meget imponerende ting i det her maleri er de bittesmå miniatyrer, Mantegna har malet i baggrunden her med sin ægtemper. Og til dem, hvor han har brugt forstørrelsesglas, og det var faktisk noget, man havde kendt i et par hundrede år. Det blev udviklet i Venedig allerede i 1200-tallet. Så har han brugt guldmaling til nogle af detaljerne, for eksempel rosetterne her i sarkofagen, og til nogle af de fine streger i englevingerne og i glorierne. Og det er en anden teknik, som fuldstændig var gået af brug på det her tidspunkt hos andre malere. Selvom der ikke er ret mange år imellem, så er der en verden til forskel mellem den måde, Mantegna arbejder på, og så den måde, som Titian har malet på i sit portræt af Giovanni Bellini.